Hey drenge og piger, jeg vil vise jer en ny HLSW-config, som er kommet til den nye HLSW, som jeg selv har lavet. Lad os kigge en gang på den. Den nye HLSW ser meget normalt ud, ligesom alle de andre HLSW. Normal, config, enterprise, ingenting. Det ser helt normalt ud. Men lad os tjekke her en gang. Den nye HLSW kan nogle ting, som de andre ikke kan. Vi gør lige sådan her først. Så kan vi se, at du kan kopiere navne, nick, du kan tilføje ting, tilføje til, at de skal have blå skærm, hvid skærm, eller hvad de nu skal have, kick og fordi kick, ID-band og ID, hvor du kan gøre det i forskellige minutter. Og IP-panden er vi meget glade for, hvor du kan gøre det i per week, en weekend eller en uge, som der også hedder. Og H, det betyder 10 timer. Det skal I lige huske. Det er, jeg kan sgu ikke skrive timer, jeg skriver bare H, whatever. Så kan I gøre noget andet, ligesom I trykker Y, eller hvad for en knap I nu bruger til at skrive in-game. Det kan I også gøre her, hvor I kan få folk til at skrive det. At de gerne vil skrive. Men her er det admin, der kan skrive det. Men det kan kun virke, hvis I har Aircon passwordet, og hvis I har AMX på serveren. Det virker kun, hvis I har Aircon password og AMX på serveren i HSW. Så er der mange, der er træt af, at folk hedder alle mulige grimme ord, og man får folk, og man beder dem om at tage en snik, og det går ikke, og de bliver altså nødt til at give dem et kick, og de kommer ind igen, og bliver nødt til at bande dem. Det har jeg prøvet at løse problemet på, og her er den igen. Jeg kan klikke her for at change folks snik. Jeg kan sige her, hvis de nu hedder player eller reklamere, kan jeg tjekke her, change snik. Her har jeg bare skrevet nogle eksempler. Bare et eksempel. Men den her bruger jeg kun til mine venner, hvis de kommer på, eller sådan, når man skal drille dem. Og den er altså meget god. Jeg kan prøve at se her, om den virker. Jeg ser lige en gang her. Og den virker. I kan se, at han hedder change nick nu. Så er der noget andet her, man også kan. Så er der vote, som der også hedder her. Hvor man kan vote, ligesom du skriver, jeg vil gerne vote et map til en vote, der kommer på serveren, så kan du skrive det. Men i stedet for at slippe at skrive det, gå ind i HSW, hvis du er admin eller har Aircon password, og så bare klik, eller admin walk the vote. Altså, hvor svært kan det være? Jeg har lavet det så nemt så overhovedet muligt jeg kan. Og det er faktisk dejligt. Det her, der skal altså plugins på til jeres server, og dem kan I finde, fordi nogle af dem er lavet, og nogle af dem har jeg også selv lavet. Den her, normal FPS er på 110, men jeg kan få folks FPS til at gå ned på 10%. Men brug den kun for sjov skyld. Og give 100 XP, eller 1000 XP som der står, det vil sige 1000 HP. Det er også et plugin. Minus jump, det vil sige at de kan trykke på deres hopknap, som det nu hedder. Fuck man, jeg sprogspørger sig. Hopknap. Men det virker kun, hvis du har et plugin. Og den her, den synes jeg altså skal åbne folk sit romdrev. Så tror folk, at du har været inde i deres computer og lavet alt muligt, men du sidder bare her og gør det via en CS-server og kan åbne folks CD-ROM-drev. Det er altså meget sjovt. Og idiot on og idiot off, det betyder, at der kommer en selvlysende skrift på, hvis du tager idiot on, på skærmen, en selvlysende skrift midt i skærmen, for eksempel her. Og det vil faktisk fungere faktisk meget godt. Og du har slab-menu, slag-menu. Så er der noget meget sjovt. Google Steam-idéer. Man er træt af at cheater, man skal gå ind i konsoller hele tiden og skrive status, hvis man ikke gider. Så kan du trykke her, Google Steam-idé. Vi kan lige prøve igen. Vi skal lige gøre sådan her. Sådan der, Google Steam-idé. Kommer du frem med at åbne din Internet Explorer, eller det du har til at køre dine pauser med. Og der kan du se, hvad for nogle steder der er Steam-idéer skrevet ind, og hvad for nogle bandlister de er på. Meget smart. Nu ham her, han er så et gammelt Steam-idé. Det er i hvert fald ikke nyere end mit.
whatever. Men du kan også nå meget andet. Hvis du også vil se på en Steam-profil, se hvad for et land han er fra, i stedet for alt det der at gå igennem, kan du også trykke her og sige Google Curve. Så kommer det frem med hans Steam-bruger, hvad for nogle grupper han er medlem af, hvad for nogle venner han har, om han har noget til fælles med dig ude på dine pauser, som for eksempel Internet Explorer. Der er meget sjovt den her nye HLW. Meget normalt end de andre HLW. Ingenting at betvivle. Ingenting. Og nu skal jeg vise jer noget nyt. Configen til HLW er meget speciel. Først skal du ud og åbne dine pauser. Gå ind på denne her hjemmeside, der hedder www.ebigame.dk, hvor du også kan lege server, hvor jeg sidder som supporter. Men jeg sidder ikke lige på de tidspunkter, men du kan altid prøve at se, om du kan få fat i Catkiller eller Black Cat den 13, som det også hedder. Går du ind under download, der kan du også downloade maps og alt muligt. Så går du ind under programmer. HLW, den nye, hvis du ikke kan finde den på nettet. Går du ind og downloader den her, så siger du config. Der er en, der hedder config til HLW. Og der er også en følge her, hvor du smider den ind henne i din HLW. Og det er mig, Black Cat, der har sat den ind der, og du kan bare downloade den. Men hvis du ikke lige forstår det der, kan jeg hurtigt hjælpe dig. For eksempel, når du har installeret din HLW, går du ind i denne computer. For eksempel her, programmer. Ruller lidt ned, så er der et HLW-logo her. Config. Og så ligger den, så smider du den ind her. Jeg vil råde jer til den gamle, der ligger derinde, hvis I ikke kan finde ud af den nye. Så lige sæt et et-tal bagpå eller foran, whatever. Så har I altid den gamle liggende, hvis der nu sker et eller andet. Men vi kan lige prøve at kigge en gang i konfigen. Og der står altså bare meget shit. Og noget af det, det er altså ikke bare lagt ind i menuen, men det kan I prøve at lege lidt med. Men husk nu for helvede at lave de tegn der. Jeg har været ude for mange klager, hvor de har glemt at lave de tegn her, og så skal man sidde og rette den via Jeppe Support. Og der er mange folk, der er glade for det her system, og de kan rigtig godt lide det. Og det kan jeg jo godt forstå, det er også et super måde at bruge det på. Og hvis I gerne vil have folk til at have nogle andre nick, ruller I bare nedad, sådan cirka hertil. Kan I bare change nick her, for eksempel, jeg er dum, og alt det der. Og det skriver jeg også lige herhen. Men husk nu for helvede de tegn. Og hvis I endelig skal slette noget her, så kan jeg lige vise jer noget. Så er der en kodeboks hernede, hvor I også skal rette tingene inde i. Og hvis I ikke gør det, jamen så kan I ikke starte jeres HLW op igen. Men hvis I skal have den, gå ud på jeppe.dk, og det står der.